Det er meget bestemt det. Farfar. Hallo farfar, giv os lige en vurdering. Er det god mad? 2 star? 5 star? Godkendt? Ja, det er faktisk... altså på mad så på den her måde, det vil sige, det er 4,25. 4,25? Ja, 4,25. Okay, altså det var meget hårdt. Meget højt faktisk. Hvad med dig, Vasil? Vasil? Altså når man tænker på i forhold til prisen, så er det rigtig godt. Du er det et eller andet sted, der er helt mørkt, jeg kan ikke se dig. Jesus! Der kom der. Jesus, mand. Jesus. Er du tilfreds med maden? Jesus, Josef. Det er super meget, jeg har. Super med gode. Nå, skal vi tage retterne? Skal jeg introducere retterne? Ja, introducer de retterne for os, mand. Ja. Start lige. Ja. En tom yum. Ja. Hvad har vi Så er derovre? der en bakke kylling med noget salat. Frugtsalat. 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 Ja. Så har vi en kød. Hvad fanden var det der? Tenderloin? Tenderloin. Ja. Så er der en rejeting salat. Hvorhen? Der, ja. Så der er kylling på spyd. Satay. Ja, husk lige sovsen. Du bliver nødt til at nævne sovsen. Går ikke det der. Peanutbutter-sauce. Og også blandsovs. Hvad er det der? Gurk. Agurksauce. Ja. Løgsovs. Så har vi der? Ris med æg ovenpå. Jeg ved ikke, det er dig, mand. Ja, det hvad siger han er bare så grådig. Hvad er det? Og så derovre, det vil sige, det er det næstbedste. Det er, hvad hedder det? Årsrullerne, ikke? Det smager så godt med blommesauce. Blommesauce. De syge rode der. Men det bedste er det tom yum. Ja. Vi bliver godt med det i aften. Ja. Og så skal vi have dessert. Nå ja, det er også dessert. Med tvang er de alle sammen blevet, tvunget til at spise æblekagedessert. Jeg tror, det er for billigt det her for jer, drenge. I går mok. Det er rigtigt. Jo billigere det er, jo mere bestiller man. Shit. Ej, det er faktisk, når vi gør det. Ja. Vi skal snart hjem, jo. Det er det. Tænk på, at vi kommer